Hej og velkommen til det her Quicksand Flow, hvor vi har fokus på at løsne op og skabe varme i vores skulderblade, samt give vores håndled en smule kærlighed. Placer dig på din måtte i en siddende stilling, enten på din yogapude eller bare helt ned på måtten. Hænderne på dine knæ, luk øjnene og begynd her at observere dit naturlige åndedræt. Hvordan flyder det lige nu? Er det overfladisk? Er det tungt? Begynd så at observere din krop. Er den holdt? Er den afslappet? Er der spændinger nogle steder? Hvordan er det at være i dig lige nu? Og begynd så at tune ind på dit åndedræt, indånd gennem næsen og nogle udåndinger fra munden. Giv slip i øjenbryn, kæbe, skulder, bryst. Placer nogle hånd på din nedre mave og se om du kan lade dit åndedræt flyde hele vejen ned til nedre mave, op gennem brystet og ud gennem munden. Slip i maven. Mærk, at der er plads til dit åndedræt. Og begynd nu udelukkende kun at trække vejret gennem næsen. Lad hånden komme tilbage på dit knæ, og på din næste indånding rækker du armene op mod loftet. Strækker dig langt, og udånd venstre hånd kommer i måtten. Højre hånd griber fat på venstre side af ansigtet, trækker det over mod højre. Begynder at massere din hals, din hovedbund, din kæbe. Giv dig selv lidt kærlighed. Find dit åndedræt gennem næsen. Og indånd rækker armene op mod loftet igen. Og udånd twist til den anden side. Masser din højre side af ansigtet. Og indånd rækker armene op til et stræk over hovedet. Og udånd luk hænderne sammen. Og samle så dine albuer foran dit ansigt. Begynd nu at rokke armene fra side til side, mens din krop forbliver stille. Find dit åndedræt her. Mærker varmen, der begynder at stige op i dine skuldre. Og kom så til center igen. Og på din næste indånding åbner du armene ud til siderne til din kaktusarm 90 grader. Og herfra rækker du nu albuerne op mod loftet, så du får en ekstra ydre rotation. Tag en indånding. Og udånd roterer nu hænderne ned foran dig, så du laver en indad rotation i skulderbladene. Og dine håndflader kommer hele vejen rundt og peger op mod loftet. Kig ned. Og på en indånding roterer tilbage til din kaktusarm, albuerne op mod loftet. Udånd indad roterer håndfladerne hele vejen rundt og peger op mod loftet. Starter et flow her. Så på din indånding kaktusarm, albuer op. Og udånd roterer hele vejen rundt, så håndfladerne igen peger opad, og du indad roterer. Starter dit flow med dit åndedræt.
Lav gerne en lille bagoverbøjning og foroverbøjning her også. Så vækker ryggraden. En og en sidste gang. Og udånd placer nu igen hænderne foran brystet. Den næste vi skal til, der åbner vi hænderne igen op ud til siderne, så håndfladerne peger op mod loftet. Så på din indånding rækker du armene ind foran brystet, skaber indad rotation i skulderbladene, håndfladerne peger op mod loftet igen. På din indånding her rækker du nu armene frem foran dig, op over hovedet, mens du krydser dem. Lander igen med ydre rotation i skulderbladene og håndfladerne peget op mod loftet. Og det er flowet. Så på din indånding rækker du armene ind foran brystet, skaber indad rotation i skulderbladene, håndfladerne peger op mod loftet igen. Udånder. Indånd rækker armene foran dig op over hovedet, krydser. Og ud til siderne, håndfladerne peger op. Udånd. Så indånd er du i flow. Og udånd stopper du op i dine rotationer. Indånd flow op over hovedet. Stop din åben. Indånd armene foran brystet. Indad rotation. Udånd her. Og indånd flow over hovedet. Udånd. Lav 2 gange mere i dit eget tempo. Og lav nu 2, som er mere flydende, hvor du ikke har din ind- og udånding, så striks med. Og kommer tilbage til siddende med hænderne på dine knæ. Finder dit åndedræt. Mærker varmen og sidren i dine skuldre. Og indånd rækker armene op mod loftet igen. Udånd lad hænderne samles foran brystet igen. Stræk dem ud foran dig. Og knyt dine næver og begynd at rotere din håndled bare. Roter til den anden side. Og begynd nu at rotere hele armen rundt. Og anden vej. Og kom nu frem foran dig. Placer hænderne ned i jorden her. Og tag din højre hånd og placer forsiden af højre hånd ned på gulvet eller i måtten foran dig. Venstre hånd placeres ind i håndfladen og presser ned her. Og begynder nu at tage din albue en smule ud til siden her og rotere den frem og tilbage. Kom tilbage til center. Ryst hænderne og skift side, så venstre håndflade kommer ned i jorden. Presser med højre hånd. Albuen ud til siden og begynder at rotere frem og tilbage. Igen her, giv stille og roligt slip, ryster hænderne, kommer til siden. Og her til sidst placerer du hænderne på dine skulderblade og roterer herfra overkroppen over mod venstre, mens du indånder gennem næsen. Og udånder roterer overkroppen til højre. Starter dynamisk åndedræt.
Og stille og roligt kommer til stilhed. Placer hænderne på dine knæ. Find dit normale åndedræt. Mærker varme og en forskel efter de her små 10 minutter. Og tak fordi du havde lyst til at lave en quick zen med mig. Og ønsker dig en fortsat god dag eller aften. Namaste.